Det plejer han at gøre. Så jeg håber, I kan leve med det. Vi spiller to sange. Vi spiller Joanna, og så spiller vi Hawaii igen. Og det er jo nogen, I kan søge med på, så vi er meget velkommen til. Det er sådan en guitar, der er skrumpet her i sommervarmen. Den hedder en ukulele. Og jeg tror også, at Jacob Havgaard, han skrev den på ukulele i sin tid. Der er mange af de seje, der bor til leje.